Hej og velkommen til i dag. Min kat har lige fanget en fugl. Her, som man kan se. Jack slår den ihjel. For helvede. Den er ikke død. Han slår simpelthen en fugl ihjel. Jack slår den ihjel. Jack slår den ihjel for helvede. Kom så, slå den ihjel. Mikke kan ikke sætte bil. Kom så, Jack. Og kak. Og Jack fandt og den her fugl her, den har det ikke så godt. Kom så, Jack. Slå den ihjel. Dræb den. Det var i Jack. Kom nu, Jack. Slå den ihjel. Kokker sæk. Slå den ihjel, Jack. Kokkerne hopper kærles. Nå, ja, Jack. Er det her din lidelsesmetode, eller hvad? Ja, så krasser du den lige lidt i sårene, eller hvad? Jack, slå den nu ihjel for pokker. Kom nu, slå den ihjel. Gør det med en. Den lider. Så er jeg nødt til selv at slå den ihjel. Skynd dig nu, Jack. Slå den ihjel. Nej, Medikken, lad være med at sætte kunder tæt på. Det kan være, at... Medikken. Det kommer altså på YouTube. Jack, skynd dig nu slå den ihjel. Medikken, lad være med at sætte ham tæt på. Det er en kig. Jack, nakken. Dræb. Slå den ihjel, Jack. Det er godt, så bider du en. Nej, kom så, Jack, fang den. Ja, godt. Det er godt, det der. Godt, kom så. Godt, slå den ihjel, Jack. Kig, kokker. Kig. Godt, det der. Slå den da nu ihjel, for helvede, Jack. Kokker. Ja, det er godt, det der. Han så, Jack, slå den ihjel. Og Mikke kan ikke sætte bil. Og kak og på det. Ja, godt, Jack. Jeg slår den ihjel. Og kokker og kigger. Det er godt, det der, Jack. Godt, tag den i vingen, og så... Altså, nakken! Jack! Nakken! Vent nu. På stille øjeblik. Nu ærer Jack. Mens han prøver at slå den ihjel. Kom så, Jack, slå den ihjel. Kom, godt det der, Jack. Godt det der. Kom så, slå den så ihjel. Lad lige få noget af den. Jackie. Og så se, at du dræber den fugl. Hvis jeg lige kommer lidt tættere på, så kan I se, det er en rigtig fugl. Den trækker vejret. Kom så, Jack. Slå den ihjel. Godt der. Du holder dit bytte. Det kan være, den bider dig, Jack. Det vil vi ikke. Kan du pelse den, eller hvad? Ej, det er synd for den. Den har blod på siden af hovedet. Kom så, Jack. Skynd dig nakken. Den er... Kom så. Så skal vi ned. Der. Jack, kom så, slå den ihjel. Dette er for voldeligt for små børn. Godt, det der, Jack. Kom så, bare slå den ihjel. Den er lige der. Kom så, du kan godt gøre det. Og kigger vi på kunder imens. Han snuser til nogle fuglefjer. Og så går Jack til den på imens. Ja, kom så, Jack. Bare slå den ihjel. Der er nok ikke det bedste grafik på, men det ikke kan få. Kom så, Jack, slå det ihjel. Den skal ikke bare stå der og lide, Jack. Kom så, bare slå den ihjel. Hvad er der? Har morderen mistet sin
Det er godt, Jack, det der. Nej, men de kan lade være med at komme for tæt på, fordi så flygter fuglen, så kan Jack ikke nå at slå den ihjel. Nej, men de kan lade være med at gøre det der, de spiser ikke fjerne. Jack, fuglen. Tak. Og kakadut. Det er godt, det der. Og du er ikke billede kakadut. Nej, ham kan jeg filme bagefter. Godt det der, Jack. Slå den ihjel. Fang den. Det her skal du måske en aldersgrænse på, fordi Jack er pænt gang med at dræbe den lige nu. Godt det der. Slå den ihjel i 2 mordere. Hvad så, Jack? Ja, du bliver filmet lige nu. Og så slå den dog ihjel. Mens du bliver filmet. Ja, godt det der. Connor, lad være. Det er ikke dig, der skal filmes, vel? Nu går du ind foran. Kokker væk. Tak, kokker. Må jeg lige se dig dræbe fuglen, Jack? Ellers så bliver det sådan en 6 timers dokumentar, hvordan man dræber en fugl. Det gider vi ikke. Og undskyld for, at jeg ikke har optaget så meget Pokémon. Men nu har jeg da sådan en top 10 af min yndlings. Jack, slå den dog ihjel. Den ligger der. Hvis ikke du slår den ihjel, kommer der nogle andre end dig, og æder den. Seriøst, så kan du slå den ihjel. Godt, din snigtaktik der. Den skrider ikke, Jack. Du kan godt det. Du kan godt slå den ihjel, Jack. Han så fang, Jack. Og så ærer du den. Det er din fjende, Jack. Jack, slå den dog ihjel for filen. Ja, det er godt det der. Nu er du lige pludselig venner med den, eller hvad? Nu er du venner med den. Nu slår den dog ihjel, Jack. Kom, Nu er fuglen her. Hey dude, må jeg godt slå dig ihjel? Det ser forfærdeligt ud om på dit hoved. Jack, skynd at slå den ihjel. Den lider rigtig meget lige nu. Slå den dog ihjel for helvede, Jack. Jack, slå den ihjel. Tænd bagfra. Ja, det er jo godt det der. Ikke godt? Så snuser du til eller hvad? Du skal bare slå den ihjel. Bare slå den ihjel. Det er godt det der. Det er godt det der. Godt det der. Kom så, nu skal bare slå den. Slå den dog ihjel, Jack. Du er master. Du er simpelthen Sensei Wu. Eller whatever. Ja, godt det der. Godt det der. Kom så, slå den ihjel, Jack. Kom så, slå den. Slå den ihjel. Du kan godt. Næsten hele verden ser på dig slå en fugl ihjel. Kom så, slå den dog ihjel. Kom så, Jack. Godt slå den ihjel. Okay, nu er det lige pludselig venner, eller hvad? Nu leger han med. Det er hvad der manglede, hva'? Hvor er Jackson? Så ligger din fugleven der. Du har bare ikke fattet helt endnu, du skal slå den ihjel. Jack, slå den ihjel! Ja. Jackie. Slå den ihjel, Jack! Slå den ihjel, Jack! Jack, fang den. Godt det der. Bare tag den. Jack, den kan ikke gøre dig nogen skade. Ja, det er godt det der. Det er godt, Jack. Hvad så der? Jackie, du kan godt slå den ihjel. Hvorfor så sejrer du bare? Ja, det er godt det der. Ja, Jack, skynd dig slå den dog ihjel. Nu har den snart lige de 10 minutter. Slå den ihjel, Jack. Og Kokker kigger. Connor, han vil også godt blive YouTube. Nå, så slå den ihjel. Den gør ikke noget, Jack. Det kan godt slå den ihjel. Jeg kan godt det der. Jack, du må godt lade Connor komme til, fordi så kan han også hjælpe dig med at slå den ihjel. Og Kokker sækker fugle og bi og mu og lokker. Kokker sækker bi alt.
Fuglen er stadigvæk i live. Det synes jeg er lidt synd. Fordi nu er den blevet pint i snart 10 minutter. Eller over. Vent lige lidt. Du er ikke død endnu. Det synes jeg er lidt underligt. Jack, slår den dog ihjel. Jeg er stadigvæk i gang. Jack, han har ikke slået den ihjel endnu, men så kommer Connor til. Ja. Og så, Connor, du kan godt brække nakken på den. Du brækker den i øjnene. Doink. I hovedet. Connor, du må godt slå den ihjel. Jack, ja, det er godt det der, Connor. Bid den i hovedet. Ja, det er godt. Klam fuglefjer. Slå den ihjel, Connor. Ikke fokusere på en flue. Det gider vi ikke. Slå den nu ihjel. Det er stadigvæk en spændende dokumentar. Ja, det er godt det der, Connor. Det er godt. Du skal ikke være bange for den. Den kan ikke gøre nogen skade. Bare slå den ihjel. Slå den ihjel. Pokker. Ja, det er godt det der, Jack. Slå den ihjel. Det er godt. Yes, det er godt det der. Okay, Connor, du må godt hjælpe mig. Ej, nu har du den i munden, Jack. Så, nu skal vi sgu følge med på her på YouTube. Kom så, Jack. Slå den ihjel. For helvede. Jeg kigger. Det lugter ikke engang. Det skulle man ellers tro, det gjorde. Gør det ikke. Kom så, Jack, slå den ihjel. Kom så. Jeg ved, du kan. Den her, den tager sådan 12 minutter. Du har ikke slået en fugl ihjel endnu. Jeg kan godt lide din pine teknik eller whatever. Ja, godt, Connor. Du kan også godt komme med ind og hjælpe ham med at dræbe den der fugl. Slå den ihjel. Ned med nakken. Kill the bitch. Kom nu, Connor. Du må godt slå den i hovedet. Det gør ikke noget. Ja, det er godt det der. Ja, det er godt, Jack. Det er godt, Jack, det der. Ja, kom så. Slå den dog ihjel, Jack. Han kan ikke gøre nogen skade. Nope. Den her video har snart taget kvarter. Og det er min længste video indtil videre. Godt, Connor. Du kan godt snuse til den svinge. Jeg håber, der er mange, der vil komme til at se den. Jeg vil godt have, at der er nogen, der kommenterer på mine videoer, fordi det er der ikke rigtig nogen, der har gjort det endnu. Der er nogen, der ser dem. Der er ingen, der kommenterer. Der er nogen, der ser dem, der er ingen gang til. Det er snyd, du må få øl. Jack, slå dog den forbandede fugl ihjel, eller også. Far? Daddy, I gonna kill the bird. Can I use the shovel to kill it? Nice. Jack, han gider alligevel ikke, så han lige så godt have kodet af en. Og far, jeg vil slå den ihjel. Ja, videoen den er stadigvæk i gang. Yay. Det er synd, at det skal så lang tid. Ja, det synes jeg også. Nu har det snart taget et kvarter. Den har lidt i over et kvarter. Høj. Så bare... Har kodet af, ja. Så nu har jeg min fars spade her. Skal den dø. Jackie, hvis du ikke gider at dræbe den, så er jeg nu nødt til det, ikke?